Jens Bang var arkitekt, viceborgmester i København, professor i anatomi ved Kunstakademiet, læge på Sorø Akademi og distriktkirurg i Sorø Amt. Han kaldte sig selv læge- og bygningskunstens dyrker. Bang tog oplysningstiden alvorligt og arbejdede for at forbedre sundheden i København, særligt for kvinder, blandt sindssyge, prostituerede og kvæg. Han studerede medicin og udførte dissektioner af lig til anatomiske forelæsninger på Kunstakademiet, hvor han samtidig studerede arkitektur. Som forelæser for fødselshjælper på Fødselsstiftelsen gik han forrest i kampen mod skadeligheden af tidens damekorsetter. Det snørrede taljen ind og vanskabte kvindens indre. Hans projekter var banebrydende og forud for sin tid. Tegninger til sindssygehospitalet for rasende og galninge, Sankt Hans, og et forbedringshus til kvinder, der havde født børn uden for ægteskab. Da Københavns bystyre i 1803 planlagde en tiltrængt udvidelse af Assistenskirkegård, udarbejdede han i en konkurrence med landmåler Ole Jørgen Ravert en plan, der var inspireret af tidens romantiske haveanlæg. I anledning af Assistens Kirkegårds udvidelse og indretning mener jeg, at man må tillige have hensyn til det skønne og så meget som muligt undgå det skrækkende og skumle. Døden er kun en overgang til et bedre liv. Den bør derfor ikke fremstilles med benragede og dødningehoveder, gravhøje og gysende tegn, hvorved sindet nedtrykkes, sorg og bedrøvelse forøges, mod og tryghed tabes. Hvor som kender sjælens virkning på legemet, må let kunne vide, at legemet svækkes ved sorg. De dødes hvilested måtte snarere gøre sig skønt og behageligt som muligt, samt den vrængfordom om de mørke billeder på døden udryddes. Jeg tager mig derfor den ærbødige frihed at tilstile den høje magistrat vedlagte tegning efter den forestilling, som jeg har om et dødens hvilested. Det skønneste, vi kan forestille os, er en have anlagt især med krumme gange, som mere fornøje end det lige lange, der trætter og kæder. Bangs projekt blev ikke valgt, men graverboligen, den eneste af Bangs bygninger, der endnu står, blev bygget som lige- og begravelseshus på den nye del af kirkegården. Det skulle som en græsk tempelfacade danne den monumentale afslutning ud mod Nørrebros runddel. Ved den endelige udvidelse af kirkegården i 1805 blev Jens Bang sammen med slotsforvalter M.I. Fugt anmodet om at være bestyrer for Assistenskirkegård. Jens Bang døde i 1808. Han er begravet på Assistenskirkegård, og på hans gravsten smykket med egeløv står: i tanke, tale, klog og blid, i kald, i venskab, tro. Han ofrede Æskulap sin flid og muserne sin ro.